Radio 100 FM præsenterer ugens film Rock'n'Roller. Rock'n'Roller, en rigtig god omgang sex, drengerøv og ja, rock'n'roll. Kort sagt, en rå og morsom kupfilm. Don't worry, he can't defend himself, he's got no head. Rock'n'Roller, masser af action med attitude, instrueret af Guy Ritchie. Rock'n'Roller. Lyt med hos Eftermiddag med Carsten & Co. mellem 15 og 18 og vind ugens film Rock'n'Roller nu på Blu-ray og DVD. Se mere på radio100fm.dk.